Jeg hørte, at der skulle bo en lille frø. Og vi befinder os allerede derop. Så der vi tænkt os at prøve at se, om vi kan komme op. Eller... Prøv at gå ind og overraske i hvert fald. Kom. Er det Nynne? Nej, det er Liv. Kan vi få Nynne ned? Er det her nomineringer? Ja, det er nomineringer. Men det er ikke dig, det er Nynne. Ja, tak, så det kan være, hun sover. Kan du ikke lige væk hende så? Prøv at væk hende. Bare væk hende, og så få hende herned. Det er meget vigtigt. Må vi godt ned væk Nynne? Må vi komme op og væk Nynne? Jeg tror, jeg er ja, tak. Ja, sådan. Sig mig noget. Kom bare. Nynne! Hej. Hej. Er det Nynne? Ja, det er mig. Du er nomineret til Årets Frø på Åbnes Gymnasie. Tak. Er det så? Ja, det er det. Godt. Men hvis du skal sige noget godt om dig selv, hvad vil du så sige? Det ved jeg ikke. Hvis du tænker rigtig godt om det ved jeg ikke. Hvad ved det ikke? Okay. Tak. Og en sikkerhedsøffel, fordi du er så sød. Tak for det. Ja. Tak. Vi er ude til den anden nomineret til Årets Frø. Og det er Malou fra 1. G. Så. Hej. Hej. Bor Malou her? Nej, det gør hun ikke. Det gør hun ikke? Nej. Hvad? Gør hun det? Ja. Meget længere væk. Dernede af. Dernede af. Hvor langt ned? 4 hus herfra. 4 hus. Vi går bare. Vi går. Vi er nået til den konklusion, at vi er blevet snydt. Vi gider ikke at se deres datter og ven. Sikke nogle forældre. Nå, skynd jer for satan. Vi løber. Hallo? Hvad tror du, du er nomineret til? Okay. Ja, stort tillykke med nu. Det var sød. Tak. Ja, stort tillykke med nu. Ja. Værsgo, Malou. Ja, det var mig. Tak. Sådan, og så ses vi på scenen på torsdag. Ja. Ja. Hvad er det godt, I gør? Jo, tak. Hej. Videre. Vi står lige og finder ud af, hvad fanden er nede. Ja. Alex. Alexander Taumann. Det er Alexander. Det er Alexander. Han kommer der. Alexander. Tillykke. Tak. Ved du hvad det er? Nej. Ingen idé. Noget med Rufus. Ja, det er noget med Rufus. Ja. Tak. Ja. Du er nomineret til årets flotteste 1. gear. Ja. Hvordan, og hvorledes har du det med det? Det har jeg fint med. Sådan. Glad? Ja. Nogenlunde. Du skal bunde i nul, hvis du er klar på det. Du har lige været fitness. Ja. Protein på udding. Ja. Lækkert. Udding. Protein. Har vi tid på ham? Ja, jeg har brug. Ja. Den er dejlig lunken, jo. Ja. Godt. 3. Væren! Stop på. 3. Nu er vi nu. Ser godt ud, det der. Ja, tak.
Stop. 10 sekunder. Jeg siger, det ikke været den værste i dag. Det var ikke været den værste i dag. Hej. Nej. Tillykke. Ja, kæmpe tillykke. Du må være mega glad. Har du nogen at takke? Min mor. Ja. Stor dag i dag. Fuck, det var hårdt. Er du okay? Godt. Nå, du må hygge dig. Tillykke med det. Husk din brydning.